sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave noget slags slime. Tror jeg det. Ja. Men i dag har jeg sådan en stor... Hvor synes du det? Ja. Den er lidt for højt til mig. Jeg er lidt for højt til den der. Den slime, vi skal lave, det er den her. Sådan noget, der hurtigt kan tages op. Så skal man hurtigt holde det, så smelter det ud i en ting. Man hurtigt tager det op, så smelter det. Og det vil vi bruge vand nu. Man skal bruge vand. Og så skal man bruge noget, hvor man ikke kan se det. Det man skal bruge er en skål med vand i. Sådan en vetorør. En pind, som vi selv har. Så vi har spist en is. Ja. Og så skal man bruge kartoffelmælk. Så jeg starter med at hælde kartoffelmælk i. Ja. Man skal... Nej.